lad være med at ansætte en sælger, som har gjort præcis det samme før. Jeg håber, at du kunne bruge nogle af de ting, vi har beskrevet i bogen. Og næste skridt i forhold til rekruttering er jo så, hvordan udvælger man så den rigtige profil og den rigtige person til jobbet. En af de ting, vi ofte ser, det er, at folk har lyst til at ansætte personer, der har prøvet præcis det samme før. Det føles sikkert, det føles rart at vide, at sælgeren kan gøre lige præcis den udfordring, der er. Men rigtig tit ender det med, at personen siger ja i samtalen til, at det lyder spændende, og de er villige til at gøre det hele igen. De er villige til at lave kold canvas igen. De er villige til at bygge portefølje igen. Men at de så sidder med opgaven, så inden for meget kort tid, vi snakker oftest under et halvt år, så kører de simpelthen sur i den opgave, de står overfor, og så vælger de at sige op. Eller du vælger som leder at fyre dem, fordi du ikke synes, de performer godt, fordi deres motivation ikke er der. Så klar anbefaling, lad være med at ansætte en sælger, som har gjort det før.